Jamen jeg tænker jo, når vi får nye elever, så skal de jo have interesse for arbejdet. Så skal vi nok lære dem det arbejde, der skal udføres, men det er utrolig vigtigt, at de har interesse for det. Og nu har vi 4 rumænere, og vi føler faktisk, at det går rigtig godt. Jamen, vi driver en økologisk landbrug med 500 malkkøer og 10.000 nedliggende høns, og driver omkring 700 hektar jord. Jamen dem udlændinge, vi har her, de bor her og går i en bolig, vi har indrettet med køkken og bag. De er med ind og får morgenkaffe hver dag, hvor vi snakker om det, der skal foregå i løbet af dag, og ellers så er de jo ren kost. Det er jeg slet i tvivl om, at det vi kommer til at bruge rigtig mange år fremover. Vi malker 3 gange, og vi kan simpelthen ikke finde dansk medhjælp, der vil arbejde så forskudt arbejdstider, som vi har. Vi har fået rigtig mange medhjælp af Yamanago deroppe, og jeg tror faktisk ikke, vi har prøvet at have haft en nitter. Vi har måske højt en enkelt, der har været lidt problemer med, men så har vi højt en snak om det, og så har vi fået det rettet til, så de kører bare.